midt i 90'erne, hvor vi tjente i menigheden i Esbjerg, i Pinsekirken der, havde vi en meget speciel tid, hvor Guds ånd kom og berørte mennesker. Og det betød, at der var mange mennesker, der kom under åndens magt. Og på et tidspunkt, så var der en kvinde, der lå på gulvet, som lå faktisk som en lille baby, og med arme og ben, og jeg kunne godt se, at der skete et eller andet, men jeg synes, nu var det lige ved at tage overhånd, så jeg rejste mig for at ville stoppe hende. Men i det øjeblik, jeg rejser mig, så hører jeg Herren sige til mig, sæt dig ned og hold dig væk, for det er mig, der er i gang. Det skal du ikke blande dig i. Så jeg lagde mig faktisk ned på gulvet og sagde, herre, jeg skal nok lade være at blande mig i det, du gør. Efter et stykke tid, så rejste hun sig op og sad på gulvet, og hendes mand kom ind og sad over for hende, og så begyndte de at sidde og tale i tunger til hinanden. Og jeg kunne se på dem, at de forstod, hvad de sagde til hinanden, og jeg kunne kun høre tungetale. Og så lidt efter rejste hun sig og kom op til mig, og så siger hun, må jeg godt fortælle, hvad Gud har gjort for mig? Jeg siger, værsgo. Og så fortæller hun om, at hun i sin barndom, i sit barndomshjem, blev seksuelt misbrugt. Hun siger, jeg kunne ikke fungere i mit ægteskab, på grund af det, jeg var udsat for som barn, så jeg endte med at blive skilt. Men da jeg lå der på gulvet, så havde jeg en oplevelse af, at Jesus kom gående ind og tog mig op i sin favn, og så siger han til mig, jeg kommer aldrig til at misbruge dig, jeg kommer altid til at være for dig og tage hånd om dig. Og så siger hun, da min mand kom og satte sig over for mig. Og jeg ved, vi talte i tunge, men vi forstod hinanden. Vi forstod, hvad vi sagde til hinanden. Og Helligånden hjalp os til at få sagt alt det, som vi ikke fik sagt i vores forlovelsestid. Fordi at der var så mange, der var imod, at efter skilsmissen, at jeg havde fundet en anden mand. Men Gud bragte lægedom ind i mit liv og ind i vort ægteskab. Så Gud har sin egen måde at gøre tingene på i menneskers liv, også i dit.